4.000 koster den. Og i min forårspause, så skal jeg ud og have bold på. Det bliver rigtig meget kaos her. Hej, jeg hedder Mia, jeg er 13 år gammel, og jeg bor i New York. Jeg hedder Leonard, jeg er 14 år gammel, og jeg bor i Kampala. Noget af det, jeg allerbedst kan lide hernede, det er for eksempel frugterne. Og i dag så skal vi faktisk ud på et marked, hvor der vi skal købe rigtig mange frugter og lave is ud af dem bagefter. Som I kan se, så er det kæmpe stort. Det er det kun en lille del af det. Der er rigtig meget kaos her. Han ligger i vandmeloner. Det er 10 kilo, der er sådan et. I dag har jeg online-undervisning. Og i min forårspause, så skal jeg ud og have bold på. Jeg er ret nervøs, fordi jeg er bange for, at det gør ondt, eller jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at se ud, og hvordan det føles at have den på. Så jeg er lidt nervøs, men jeg glæder mig også rigtig meget, fordi jeg er så træt af mine tænder. Så nu er vi på vej over til tandlægen, hvor jeg får det der bold på. Det er ikke rigtig sådan en, som, altså det er ikke sådan en metal slags, som man på de der normale bøj, men den er sådan gennemsigtig, og så den er plastik. Okay, så nu skal vi skynde os lidt. $4.000 koster den, det er lige med cirka 7 kroner. Hvis hun er skørt? Ja. Okay. Så har vi fået en kæmpe stor ananas med. Den er cirka 3 kilo tung. Men vi har købt noget dragefrugt. Mangler vi at købe mango og passionsfrugt. Vi køber 10 mangoer lige nu. 3 kroner for en. Så de er også meget gode. I forhold til dem, man får hjemme i Danmark. Grunden til, at frugterne hernede de er langt bedre end dem hjemme i Danmark, er fordi de kommer direkte. Direkte fra, hvad hedder det, farmene og plantagerne og alt muligt andet. Og hjemme i Danmark, så skal den blive sendt med fly og skib og bil, I don't know, hele vejen hjem til butikkerne. Okay, så er vi færdige, nu skal vi hjem igen. Vi skal prøve at navigere igennem alt det her kaos. Jeg var rent faktisk en lille smule chokeret, fordi at der var så mange folk, og der var så ikke nogen coronaregler. Det hele var bare så forvirrende, og jeg blev virkelig stresset nogle gange. Så er vi her. And then here, push all the way till it's seated. Okay. Gør det ondt? Okay. Oh, it's going to feel weird. Okay. Yeah. Okay, there you go. Okay. Just because that the canine came down just so strong. Hvordan føles det? Det er okay. Det er lidt stramt, men det bliver godt. Okay. Ja. Så jeg har dem på her, og de er lidt mærkelige. Altså man kan i hvert fald føle det. Og jeg kan ikke rigtig snakke. Jeg synes det. Altså jeg glæder mig. I morhoften. Mangoen ser meget god ud. Nu skal jeg lave is ud af de passionsfrugter og mango, jeg har købt. Jeg håber, det bliver en meget lækker is. Og den er god. Den er rigtig god, den her mango. Så er isen færdig. Så, men den er meget cremet og lækker. Hvis du har lyst til at se mere vlog fra verden, så klik herover til. Klik bare.